siger man godt på 10 for det. Men man kan heller ikke klatre i gummistøvler. Ja, det er tit nu. Og man kan regne ud. Jeg har haft det lidt. Ja, men vi er en lille ting nu. Vi har været klar. Nej, step der. Det er meget bedre end det var fra Rammestarten. Du har også prøvet lige at se, hvem de er. Flot, Isabella! 53. Okay. Så skal vi ikke engang ind. Her er den. Når man er oppe på 10. Ej, du er så høj. Jeg tror allerede, hun har slået mig. Hvad skal der med mig og Kalle i dag? Der skal jeg ikke sige noget. Nej, hvor er det er meget sej. Den står ikke rigtigt. Den står ikke rigtigt. Den første her, den der. Sådan der. Sådan der. Min datter er meget sej. Så du ved godt, man får. Så hvis din datter får en af dem der op. Så jeg synes, at min mamma tror på den datter. Ja. Man tror på en af dem der. Så er jeg brugnet for en mælkekasse. Flot, Isabella! De der slags. Okay, snart har hun noget vinkelsbrug, hvor man 12 kroner for en. Så jeg tænker på alle dem der sammen. Man lige har fået lavet den lige her. Du rømmer køen! Så er det fucking sent. Vi skal spille og rømme køen. Det der nu. Du kan faktisk... Jo, jeg kan okay. Du holder op, så jeg kan hænge med på kamera. Hun har slået Hvor var den på den anden højde, så? Det er på kamera. Ej, kom en stor ting, jeg er så dårlig. Flot, Isabella! Var ikke det, hun havde før? Så er det nogle bødler, jeg finder. Flot! Ja, hvad er den for børnene? Okay. Den står ikke rigtigt. Det står ikke rigtigt. Ja. Kan du bare tage nogle stykker? Tag den hjem og kan op. Nej, hun er ved at falde ned nu. Tag nu. Hvor mange er det? 16 kasser med den, der kommer ud. Er det det? Ja. 16 kasser for Isabella, det er fandme flot. Flot, Isabella, 16! Man får en forlom, Marie. Du kan faktisk spørge mig, om det er heller. Ja, det man får en forlom. Nej, man får en forlom. Ja. Er det flot? Hvem er glad, hun er meget meget? 17. Den var flot, det der. Hurtigere end de andre. Hvem var dygtig, mand? Det var flot! Var det 17 kasser? 17 kasser.